pocket. Facebook. Det var det. Ja. Det var den om et eller andet. Fordi der havde mistet både kone og hjemme og noget på grund af sit spil. Nå. Og det var en sådan en tegnserie. Ja. Det viser sig, at det var harmonikaspil. Okay. Ja. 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 Der er det jo ikke så vildt, kan man sige. Nej. Den er ordentligt væk. Der er en skal ikke til syne vandet over. Basen, og så stemmer man kor med en bag, så det ja.